Glæder du dig? Ja, selvfølgelig lidt nervøs og spændt. Vi skal se Selina. Men jeg var utrolig nervøs, da jeg skulle op på scenen. ...700 sange er blevet til 60. Velkommen til MGP Workshops. Workshoppen slutter senere af med en stor koncert. Og den koncert er vigtig. Den er nemlig afgørende for, hvilke 21 deltagere, der går videre til audition. Hej Pia! Hej! Er I også et band? Ja. Hvad hedder bandet? The Angels. The Angels. Er det fordi, I er engle? Ja, I små engle, ja. I små engle, okay. Du har taget, en guitar med nu? En ukulele. Åh, må jeg se den? Ja. Hvad hedder du? Mille. Mille? Hvad hedder din sang? Den hedder... Det har jeg ikke set for dig mere. Yes, jamen, vi ses. Hej. Hej. Hvad hedder du? Jeg hedder Selina. Selina. Jeg hedder Selina, og jeg er 13 år gammel. Og min sang handler, eller den hedder Maskefald, og den handler om at være sig selv, og man bare skal smide masken. Glæder du dig? Ja, selvfølgelig lidt nervøs og spændt. Jeg har sådan lidt tendens til at være lidt sceneforskrækket. Okay. Så ja. Jamen, held og lykke. Tak skal du have. Og fyr den af. Tak. Og husk at have det sjovt. Det gør jeg. Det er godt. Yes. Den her dag, den er for, at vi skal arbejde med jeres musik. Og vi skal arbejde måske lidt med jeres stemmer, eller hvordan I kan optræde og synge jeres sang. Inden hos Søren er det Selina, der skal starte med at synge sin sang. Vi har alle sammen gjort noget dumt, alle sammen svigtet nogen, alle sammen skuffet os selv. Hver dag så tager vi maske af. Rigtig mange af de sange, vi modtager, er kun med sang. Man behøver nemlig ikke kunne spille instrumenter for at være med i MGP. Skibbal, du er okay. Du er okay. Du er okay. Søren sætter tonen lidt op, fordi han godt kan lide, at jeg sådan synger lysere, end jeg gjorde sådan før. Vi er okay. Mega fedt. Workshop-deltagerne er i fuld gang med at øve sig til den vigtige koncert. Nu er deltagerne ikke mere tid til at øve sig, for den afgørende workshop-koncert skal i gang. Forår, sommer, efterår, og vinter, vi ved, hvor året starter, det ender. For du må simpelthen forstå, der er noget, vi skal nå. Skal se Selina. Jeg var utrolig nervøs, da jeg skulle op på scenen. Vi har alle sammen gjort noget dumt. Alle sammen svigtet nogen. Alle sammen skuffet os selv. Faktisk så jeg gik min sceneskræk mega hurtigt over, og jeg havde forventet, at den ville være der hele tiden. Vi er okay. Hvor er du en dygtig sangerinde. Tak. Du har en virkelig fed stemme. Lige nu er jeg allermest spændt på, om jeg går videre eller ej. Juhu!